Jeg hørte lige, du sagde en vandprocent på 11. Ja, det var lige, da vi startede, vi prøvede at tage det. Det er ikke tørt nok, altså, man skal ned på 9. Men det er noget, der virker. Og så, det er også en linjesort, vi har, som hedder Butterfly, som er mere spildsom. De gamle sorter her, som egentlig er meget driftsikre, de spildes hurtigt, hvis de bliver overmålet. Ja. Det er så også derfor, vi ikke rigtig har turde at lade den stå. Hvad vil du sige i år, sådan værmæssigt? Jamen, vi var jo heldige at få vinterbyggen, mens det var nogle gode dage, og rækgræsset fik vi, mens det var nogle gode dage, så det har egentlig, indtil videre har det været. Har det ikke generet os af alle de byvejr her. Hvor mange år har du været landmand her? Jeg er vokset op med det, så vi har selvstændig i 42 år. Så der skal meget til at presse dig, eller stresse dig, hvis det... Nej, det bliver sgu ved, for det er altså alt det, vi skal have sort efterafgrøde, og så nu er vi i august måned. Altså, vi har august er frygtelig komprimeret efterhånden. Dels er jo, kan vi helt gerne have sået noget godt 45 hektar raps nu, inden alt for længe, og vi skal have sået 60 hektar efterafgrøde på ugen af... at det skal høstes inden den 20. august, og så er der så meget fri til det i efterafgrøde og så videre, så det er, ja. Vi er inde i, hvor august bliver frygtelig komprimeret. Og det er så også derfor, at vi har valgt at lade maskinstationen høste rapsen i år. Dels fordi vores egen maskine ikke er super god til det, og de har nogle kapacitet. Det er måske et overmiddelår, vil du sige det, eller tror jeg, hvis man skulle turde spå lidt? Jamen, jeg er ikke god til at høste med øjnene. Nej. Vi siger, vores vinterbyg, det var helt fantastisk. Der har vi indvejet 9,4 tons på 18 hektar tørre varer. Så det har jeg faktisk ikke drømt om, at vi kunne nå det op med vinterbyg, men det er... Nej. Hvis det er sådan, at vi har et tegn på, hvad resten giver, så bliver det jo ikke helt tosset.